Jeg vil først lige sige nogle ord om i går, da journalister fra alle de store medier ringede og spurgte, hvordan jeg ville stemme i immunitetssagen. Efter de konservatives udmelding så det ud til, at Nordatlanterne kunne blive afgørende. Og så rejste sig det dilemma, som også er vedkommende for den her debat. Hvad skal man gøre, når man er lovgiver i et parlament, som ikke lovgiver for de vælgere, der har valgt en? Jeg er socialdemokrat. Jeg vil gerne støtte en socialdemokratisk regering, både ved dens dannelse og igennem perioden. Men jeg er også demokrat, og jeg er bevidst om, at jeg har ikke demokratisk politisk mandat til at hindre, at det flertal, der er valgt i Danmark, får sin vilje. Og det er et stort dilemma. Når jeg efter valgene peger på den socialdemokratiske kandidat til statsministerposten, så er det ikke kun fordi jeg er socialdemokrat, men også fordi jeg ikke kan sætte min stemme på auktion efter et valg. Det synes jeg ville være magtmisbrug, når man er i min position. Jeg bliver nødt til at sige, hvem jeg stemmer på før valgene. Folk må vide det, og så må jeg holde mig til det. Men når det gælder noget så principielt som at ophæve folks immunitet, så synes jeg, at de MF'ere, der er valgt af danske vælgere, skal træffe afgørelsen. Det er jo ikke regering mod opposition. Det er hele det danske folkestyre, som agerer en slags retsinstans. Det danske folkestyre altså. Dem, der repræsenterer de vælgere, som tinget lovgiver for. Danskerne. Ikke mig og mine vælgere. Derfor har jeg i begge tilfælde afholdt mig fra at stemme i disse specifikke afstemninger. Men sagen viser også det problematiske ved, at der i dette parlament er medlemmer, som kommer udefra og skal i gåseøjne dømme en, der kommer indefra. Og det er altså MF'er, som hvis vælgere hverken bliver ramt af de love, der vedtages, eller skal bære de økonomiske byrder, som dette hus pålægger borgerne. Siden grundloven blev vedtaget, er flere og flere indenrigspolitiske beslutninger flyttet nordpå, i så vidt omfang faktisk, at de nordatlantiske mandaters ageren måske bør diskuteres ud fra et demokratisk synspunkt. Legitimiteten ligger nu i det udenrigspolitiske, men også her sker der store ændringer. I 2020 talte Sten Kjærgaard fra Forsvarsakademiet i Berlingske Tidende om faren for, at landene i rigsfællesskabet blev splittet. Han sagde, risikoen er, at vi i rigsfællesskabet bliver spillet ud mod hinanden. Det tror jeg ikke, at USA har en interesse i at gøre, men USA har en interesse i, at der snart sker noget fra dansk side. Ellers går amerikanerne sine egne veje. De har nogle helt konkrete udfordringer omkring Grønland og Færøerne, som det skal have gjort noget ved, sagde han. Hans analyse handlede om fremtiden, men nu står vi midt i de forhold, som han forudsagde. USA vil have sin vilje, NATO vil have sin vilje. Og det er efter min mening helt klart i alles interesse, at når det gælder sikkerhed og forsvar, at de så også får sin vilje. Det er dem, der kan og vil træde til, hvis der sker noget, men forudsætningen er, at de har den nødvendige viden. Danmark kan formelt, juridisk, statsretligt levere de afgørelser og tilladelser, der er behov for på dette område. Men politisk ønsker man ikke at bypasse de færøske myndigheder. Heldigvis. Det vil også medføre store politiske problemer, hvis man gjorde det. Og når det så står klart for USA, at det altså er på Færøerne, at afgørelserne træffes, ja, så går USA sine egne vegne. Man bypasser Danmark. Man initierer bilateralt samarbejde mellem, eller forsøger i hvert fald på at få en forståelse mellem USA og Færøerne. Vi så det i sagen om telekommunikationen, som jeg var meget inde i. Da det stod klart for USA, at Danmark ikke ville træffe nogen beslutning i sagen, selvom det var en sikkerhedspolitisk sag, så indledte USA's ambassade og højstående amerikanske politikere et kraftigt lobbyarbejde direkte over for Færøerne. I sagen om overvågningsradaren har vi set det samme. Altså hvis Danmark ikke bruger sine formelle beføjelser, men klart siger, at den endelige beslutning skal træffes på Færøerne, så går USA sine egne vej. Men hvis Danmark så agerer, træffer beslutningen, bruger sine formelle rettigheder, og dermed ikke lader Færøerne agere, ja, så er der chance for, at man bliver utilfreds på Færøerne,
og får lyst til at gå sine egne veje. Man kan sige, at det er et strid om kejserens skæg, hvem der skal træffe de her beslutninger, for de overordnede beslutninger bliver jo altid forhåbentlig det samme. Danmark og Færøerne har ikke forskellige sikkerhedspolitiske interesser. Og dog, Danmark bliver i stadig højere grad bundet af sikkerhedspolitiske beslutninger, der træffes i EU. Det bliver Færøerne ikke. Det så vi efter Krim, og det har vi set siden 24. februar. Invasionen har ført til en række beslutninger, såkaldte sanktionspakker, der er vedtaget i EU. Det er sikkerhedspolitik, men det er ikke gældende på Færøerne. Og regeringen signalerer helt klart, at man ikke vil presse noget ned over Færøerne. Og så er der altså fare for, at riget taler med to tunger i sikkerhedspolitiske sager. På Færøerne sagde ministeren den 24. februar, at man ville følge EU's politik. Men siden har Lagtinget, som det er kommet frem i dag, flertallet i Lagtinget har besluttet, at der skal ikke være nogen automatik i det. I det øjeblik en sanktion rammer færøsk økonomi eller erhverv i hjertet, skal den forelægges Lagtinget og vedtages som en særlov. Det er der mange og skarpe meninger om i debatten på Færøerne, men overordnet er der altså tale om sikkerhedspolitik, der skal behandles og vedtages i Lagtinget. Det er en kæmpe ændring i forhold til for bare få år siden. Det er særdeles sundt for det færøske politiske system og hele debatten. Hidtil har man kunnet være imod medlemskab af NATO, imod militære installationer, man har kunnet gå ind for færøsk neutralitet. Det har alt sammen været helt uden konsekvenser. Debatten har levet sit eget liv uden konsekvens i en boble, ligesom uden for virkeligheden. Afgørelsen blev truffet i Danmark. At Færøerne og Danmark rykker tættere sammen, og jeg sagde i min bemærkning, at jeg kunne genkende det 1 til 1. Der er meget fine forhold i øjeblikket, og det kan lyde paradoksalt, at når man måske som stat kan være splittet på visse felter, man kan træffe en sikkerhedspolitisk beslutning i Danmark, i EU-regi, og en anden på Færøerne, og riget taler med to tunger, så skal man måske tro, at det kan splitte. Det er fuldstændig omvendt. Det er noget, som bringer rigsdelene tættere sammen, for jo mere Færøerne får lov til at leve sit eget liv, træffe egne beslutninger, tage eget ansvar, jo mere finder man sig til rette i rigsfællesskabet. I det øjeblik, man bliver trynet, der bliver lagt noget ned over en, sådan skal I gøre, så går de ud over fællesskabet med Danmark. Jo mere råderum, jo mere frihed, jo bedre et fællesskab. Tak. Tak til ordføreren. Der ønsker om en kort bemærkning, og det er til hr. Karsten Hønge, Socialistisk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak for en ordførertale, der som altid, når den er fra hr. Sjúrður Skaale, er både nuanceret og reflekterende over de åbenlyse dilemmaer, der